Her kan Lulu og jeg jo sidde og hygge os i fred og fordragelighed. Det er bare ikke alle mennesker i verden, der kan gøre det. Det er noget rigtig skidt. Det er også noget, der bevæger mig meget mere, end jeg egentlig havde regnet med. Vi har besluttet os for, at vi vil lave en kampagne, hvor at, du får halv pris på alle vores abonnementer, som vi har derinde. Og 10% donerer vi 100% til udsatte hunde i Ukraine. Og det gør vi igennem en organisation, der hedder Ukraine Hearts. Det er altså nogen, der hjælper hunde i Ukraine. Det er det, vi kan. Hvorfor hjælper vi ikke mennesker? Ja, det er der så mange andre, der gør. Vi arbejder med hunden, vi tænker den retning. I må undskylde jer sådan lidt, fordi det er også lidt bevæget af det. Og det er fordi, at det er, den fylder meget hos mig, den her. Det fylder også, når jeg hører om zoologiske havedyr og alle mulige andre, der bliver bombet, og de render rundt i gaderne. Og prøv at høre, jeg kan gøre noget, vi kan som virksomhed gøre noget, og det her, det er vores bidrag til, at det er, vi gerne vil gøre noget. Så i en periode, hvor det her, det kører med halv pris på vores abonnementer, så kan I og vi til sammen give de her 10% af omsætningen, og det vil vi gerne til Ukraine Hearts. Og organisationen kan I se og læse meget om i linkene, og I kan også se alt, hvad der er nede i links og læse i det her opslag bagefter, hvordan det er. Jeg plejer at sige, at jeg glæder mig til. Det gør jeg faktisk ikke lige præcis med den her. Men det er det bidrag, vi kan give, og det er det bidrag, vi kan gøre, og det er det, vi magter. Der er ikke noget, der kan sammenlignes med de mennesker, der er i Ukraine, prøver jeg, det er overhovedet. Men det bevæger bare også nogle andre mennesker i hele verden. Nå, det var bare det. Prøv at høre, læs om resten nede i linksene, og så skal jeg nok prøve at komme i bedre humør igen, og så det bliver jeg jo, når jeg tuller rundt med Lulu her, ikke? Så vi ses derude. Kom skat!